Forestil dig, at dine spillere træder ned i en underjordisk labyrint, hvor vandet langsomt stiger, gamle maskiner knirker i mørket, og hvert eneste skridt kan udløse en ny katastrofe. Lyset fra deres fakler flimrer over rustne tandhjul, mens en kold brise bærer duften af fugtig jord og forfalden træ. Væggene er dækket af slitage, som kun århundreder af vind og regn kan skabe, og lyden af vand, der løber gennem forladte kanaler, får hjerterne til at hamre i brystet. Velkommen til dagens video. Jeg er din vært, og i de næste minutter vil jeg vise dig, hvordan du kan bygge en historisk inspireret dungeon, der fungerer i et hvert populært rollespilsystem, uanset om du spiller i et klassisk regelværk, en OSR-tilgang eller en systemneutral kampagne. Vi holder os helt uden specifikke navne eller mærker og fokuserer udelukkende på metoder, teknikker og koncepter, du kan anvende i dine egne spil. Målet er, at du efter denne gennemgang kan tage en simpel idé, berige den med lokal kolorit og levere en oplevelse, der føles både autentisk og spændende for danske spillere. Det første skridt i designprocessen er at finde et lokalt historisk tema, som kan danne grundlaget for din dungeon. Overvej forladte vikingeborgs ruiner, et ødelagt middelalderkloster eller en gammel vandmølle, der engang drejede korn til mel for en landsby. Disse steder bærer allerede en rig baggrund af kultur, handel og konflikt, som du kan trække på uden at skulle opfinde alt fra bunden. Undersøg kort, arkæologiske rapporter eller lokale fortællinger for at finde detaljer som byggestil, materialer og historiske hændelser, der kan give din lokation et autentisk præg. Når temaet er fastlagt, skal du identificere de naturlige elementer, som vil præge din dungeon. Vand er et oplagt valg i en gammel mølle eller et vandløb, der har fyldt de underjordiske gange. Sten og granit kan afspejle de hårde klipper, der omgiver en vikingeborg, mens træ og ler kan findes i en forladt landbrugsbygning. Overvej også klimaet. En kystnær ruin kan have saltvandsindtrængning, mens en indlandsstruktur kan være præget af fugtigt jordbund og mos. For at sikre, at du har et solidt fundament at bygge videre på, skal du lave en simpel seedlist med nøgleord, der kan inspirere dig under designprocessen. Skriv ned ord som vandskade, tandhjul, korsang, handværker, handel, ruin, mørke og forsvundet skat. Når du sidder ved bordet, kan du trække et eller flere af disse ord tilfældigt og lade dem bestemme, hvilke elementer der dukker op i din dungeon. Start med at skitsere kortet i 3 lag. Et overfladisk indgangsområde, et mellemstadie med stigende vandstand og den dybeste zone, hvor lofter er ved at kollapse. Det overfladiske lag fungerer som en sikker zone, hvor spillere kan samle udstyr og få en fornemmelse af omgivelserne, før farerne intensiveres. Det mellemste lag introducerer vand, der langsomt fylder rummet og giver dig mulighed for at spille med tidspres. Den dybeste zone skal indeholde de mest dramatiske elementer, faldende sten, brudte søjler og rustne maskiner, der knirker under vægten af århundreder. Når du integrerer maskiner og vandpumper i din dungeon, er det vigtigt at overveje, hvordan de kan holde i århundreder uden vedligeholdelse. En gammel vandpumpe kan fungere takket være et simpelt hydraulisk princip, vægt på en sten, der driver en stang, som igen åbner en ventil. Selvom teknologien er primitiv, kan den være robust, hvis den er bygget af holdbart træ og metal, som er beskyttet af en lag af kalk eller ler. Du kan også inkludere et tandhjulsystem, hvor hvert tandhjul er indlejret i en stenramme, så friktion mindskes. I stedet for at stole på klassiske fælder som faldende spyd eller skjulte huller, kan du bruge naturlige farer som oversvømmelse, jordskred og forrådnelse. Et oversvømmende vandløb kan tvinge spillerne til at finde højere terræn eller bygge improviserede flåter. Jordskred kan udløses af vibrationer fra tunge skridt eller ved at fjerne støttende sten. Forrådnelse af træbjælker kan skabe svage punkter, hvor loftet kan kollapse, hvis spillere ignorerer advarslerne. Udskift traditionelle mekaniske fælder med miljøbaserede trusler, så spillere konstant skal tænke på deres omgivelser. Glatte fliser kan blive farlige, når vandet løber over dem, og kan få karakterer til at glide og miste balancen. Giftigt kloakvand kan indeholde bakterier, der giver forgiftningseffekter over tid, hvilket tvinger spillerne til at finde ren vand eller midlertidige beskyttelsesmidler. Kollapsende strukturer kan falde på dem, hvis de vælger en forkert rute. Et effektivt redskab til at skabe spænding er at indføre nedtællingsure. Hver gang vandstanden stiger eller en støtte giver efter, tilføjes en ny fare, som markeret af et visuelt ur eller en lyd. Du kan beskrive en gammel vandpumpe, der tikker i takt med vandet, og som hver omgang udløser en ny bølge af fare. Når uret når 0, kan en væg kollapse eller en flod oversvømme en sektion. Giv spillerne mulighed for at påvirke miljøet aktivt, så de kan bruge deres kreativitet som en del af taktikken. De kan vælge at stoppe en vandpumpe ved at blokere en ventil, eller de kan styrke en svag støtte ved at placere ekstra træstammer eller sten. Disse handlinger kan belønnes med midlertidige sikkerhedszone,
eller åbne nye passager. NPC-design. Lokal kolorit. I stedet for de velkendte goblinhorder kan du give området en helt egen stemme ved at erstatte dem med mere jordnære figurer som forladte håndværkere, lokale røvere eller de sidste overlevende fra en gammel handelskaravane, der gik i opløsning for årtier siden. En forladt smed, der i årtier har hamret i en vandmølle, kan nu vogte den rustne hammer som et symbol på sin identitet, mens han drømmer om at genopbygge sin familie eller finde en skjult skat, som hans forfædre gemte i møllens fundament. En gruppe røvere, der engang var landsbyens fiskere, kan have en kodeks, der forbyder at angribe børn, men som samtidig vil stjæle forsyninger for at kunne betale en gæld til en korrupt guvernør. En overlevende fra en handelskaravane kan bære en kort, der afslører en glemt handelsrute, og hans motivation kan være at finde den tabte last for at genoprette sin ære. Ved at væve sådanne baggrundshistorier ind i den historiske kontekst, for eksempel en smed, der har set både krig og fred passere ved flodens bred, får du NPC'er, der føles som ægte indbyggere i verdenen. Del dit område op i forskellige biomer, som hver har sine egne miljøer og møder. Et vandfyldt område kan indeholde fiskerifolk eller vandbaserede væsner, et stenbrud kan huse gravere eller mineraljægere, og en mørk trækløft kan være hjemsted for jæger eller skjulte samfund. Tilpas møderne til hver biome. I vandsektionen kan spillere støde på en gruppe, der forsøger at reparere en lækage, mens de i stenbruddet møder folk, der udvinder sjældne mineraler. NPC-design. Hemmeligheder. En af de mest effektive måder at gøre din verden levende på, er at lægge små, men meningsfulde hemmeligheder ind, som kun belønner spillere, der tager sig tid til at udforske grundigt. Forestil dig for eksempel et gammelt, falmet kortfragment, gemt i en støvet bog på en handelsmandsbod. Når flere fragmenter samles, afslører de en skjult udgang fra en ellers uundgåelig fælde. Eller en forsvundet skat, begravet under et kollapsende loft i en forladt kirke. Kun spillere, der undersøger strukturen med en undersøg-væg-handling, opdager den rustne kiste fyldt med sjældne krystaller. Mystiske runer er et andet klassisk element. De kan være indgraveret i en stenobelisk i en skovtempel, og ved at få en vismand NPC til at decifrere dem, får spillerne adgang til en engangsmagisk formular, der kan bryde en forbandelse eller åbne en portal. Disse hemmeligheder kan også udløses gennem dialog. En tavs landsbyboer, som kun åbner op efter at spilleren har bragt ham sin mistede amulet, kan afsløre lokationen af en hemmelig grotte fyldt med helbredende urter. Når sådan detaljer bliver opdaget, får spillerne både den emotionelle tilfredsstillelse ved at have gjort en reel opdagelse og konkrete fordele. Ekstra ressourcer, ny information, unikke evner eller genveje, der gør resten af eventyret lettere at navigere. Ressourcestyring, overlevelsesmekanik. Indfør en simpel, men alligevel dybdegående ressourcestyring, hvor spilleren løbende skal holde øje med 3 grundlæggende behov: mad, vand og moral. Tænk på det som en vandretur gennem de danske bakker, hvor hver kilometer kræver både energi og motivation. I spillet kan du implementere et letlæseligt bas- eller talbaseret system, så hver spiltime automatisk trækker en enhed mad og en enhed vand fra spillerens lager. Hvis spillerens vandforsyning løber tør, falder både bevægelseshastighed og evnen til at udføre handlinger, mens mangel på mad sænker helbredet og øger risikoen for sygdom. Moral er den mere subtile faktor. Succesfulde handlinger, for eksempel at finde en skjult vandkilde, løse et puslespil eller redde en medspiller, giver et lille moralsk boost plus 5%, mens gentagne fiaskoer eller tab af udstyr trækker moralpunktet ned. Et konkret eksempel. Efter 3 på hinanden følgende fejlslagne forsyningsmissioner falder moralen til under 30%, hvilket får NPC'erne til at blive mere mistroiske og kan låse visse dialogmuligheder. Dette lag af strategi tvinger spillerne til at balancere tid, udforskning og overlevelse. Kan de bruge de dyrebare timer på at lede efter ekstra proviant i farlige sektioner, eller skal de prioritere sikkerhed og hvile for at holde moralen høj? Samtidig skaber det en realistisk fornemmelse af at være fanget i en farlig underjordisk zone, hvor hver beslutning har en direkte indvirkning på overlevelsen. Ved at variere ressourcetilgængeligheden i forskellige områder, f.eks. tørre stenbrud uden vand, men rig på mad, kan du også introducere geografisk strategi, så spilleren lærer at tilpasse sin rute efter de aktuelle ressourcer. Sæt en klar tidsramme, f.eks. 4 timers spilletid, før vandet når et kritisk niveau. Brug en visuel eller auditiv indikator som en tromme, der slår hver runde, for at minde spillerne om den truende oversvømmelse. Dette skaber spænding uden at blive urealistisk, da spillere må træffe hurtige beslutninger om, hvornår de skal udforske, hvornår de skal hvile og hvornår de skal forsøge at stoppe vandet. Ressourcestyring. Lokalt inspirerede skatte. For at gøre belønningerne både meningsfulde og forankrede i den danske kultur, bør du give spillerne skatte, som bærer en klar historisk og folklorisk resonans. En gammel sølvkrone fundet i ruinerne af en forsvundet handelskaravane kan f.eks. have indgraveret et vikingeskib eller et runeskrift,
der afslører en glemt handelsrute. Dette giver spillerne ikke kun en værdifuld mønt, men også et spor, som kan føre dem videre i kampagnen. En håndlavet runesten med beskyttende symboler, måske et Thor hammerrelief eller et skjoldmønster, kan aktivere en engangs- eller vedvarende magisk bonus, som for eksempel ekstra modstand mod elementer eller en kortvarig helbredelse, når den placeres i en hellig hytte. Endelig kan en hemmelig opskrift på en helbredende drik, baseret på traditionel bærblanding som blåbær, hyldeblomst og tyttebær, give både umiddelbare HP-genoprettelser og en langsigtet folkemedicinsk evne, som spillerne kan reproducere under senere udfordringer. Disse genstande fungerer som mere end blot økonomisk gevinst. De åbner narrative døre, giver baggrundshistorie og kan integreres i den overordnede plotstruktur. En spiller, der bærer runestenens beskyttelse, kan blive inviteret til at deltage i en lokal høstfest, hvor de møder en ældre kvinde, som afslører, at stenen engang tilhørte hendes forfædre. På samme måde kan den gamle sølvkrone blive genstand for en rivaliserende fraktion, der ønsker at genoplive den tabte handelsrute, hvilket skaber politiske intriger og nye questlinjer. Visuel immersion. Sanser start hver session med en omhyggeligt udtænkt, flersansen beskrivelse, så spillerne straks kan mærke, hvad der foregår omkring dem. Beskriv den kolde, fugtige luft, som får deres ånde til at danne små skyer, og lad lyden af dryppende vand ekko i de hulrum, de træder ind i. Som om hver dråbe er en trommeslager, der holder takt med deres hjerter. Tilføj duften af rådne træ, der minder om en gammel skov efter regn. Og lad den svage glød fra faklerne kaste flimrende, uregelmæssige skygger over de rustne metaldele, så hvert skridt kan afsløre et glimt af skjult rust eller en skjult kniv. Når du maler sådanne levende billeder, giver du spillerne en ramme, hvor deres karakterer naturligt reagerer på farerne. En pludselig knitrende flamme kan få dem til at trække sig tilbage. En uventet duft af svovl kan få dem til at lede efter en ildkilde. En stærk sanseoplevelse gør selv simple handlinger som at åbne en dør til en dramatisk begivenhed. Måske en dør, der knirker så højt, at den afslører en skjult fjende, eller en dør, der udsender en bølge af kold damp, der får spillerne til at ryste. Ved at integrere syn, lyd, lugt, berøring og endda smag. For eksempel forberedelsesrutiner, kort brief. Inden du løfter terningerne og lader spillerne træde ind i din verden, bør du først samle et kompakt, men allestedsnærværende kort brief. Start med en kort oversigt over området, beskriv geografi, klima og eventuelle historiske konflikter, så du straks kan svare på spørgsmål som, hvorfor er der så mange ruiner her, eller hvilken handelsrute krydser denne dag. Dernæst udarbejde en nøgle-NPC-liste, hvor hver vigtig person får navn, motivation, kort personlighedstræk og et enkelt hookpoint, for eksempel en hemmelig gæld eller en skjult agenda. Dette giver dig et hurtigt opslagsværktøj, så du kan reagere på spillerens dialog uden at rode i noter. Tilføj en oversigt over de mest truende farer, fra naturlige fælder som giftige sumpområder til fjendtlige fraktioner eller magiske fænomener, og marker deres svagheder, så du kan justere sværhedsgraden i realtid. For at holde spillet fleksibelt, lav hookcards med små hemmeligheder, overraskende artefakter eller sidemissioner, for eksempel en forsvundet handelskaravane eller et skjult tempel. Disse kort kan trækkes, når handlingen tager en uventet drejning, og de hjælper med at holde momentum i gang. Forberedelsesrutiner, tone-check. En af de mest afgørende dele af forberedelsen er at sikre, at den narrative tone præcist matcher den danske spillegruppe, du skal lede. Start med at kortlægge, hvad hygge betyder for dine spillere. Er det en afslappet stemning med varme beskrivelser af en kro, fælles måltider og humoristisk dialog? Eller handler det mere om et trygt fællesskab, hvor konflikter løses gennem samarbejde? Samtidig kan du indarbejde en mørk, dramatisk undertone, skygger i skoven, truende storme eller politisk intrige, som holder pulsen hævet og giver plads til spænding. Hold et kort møde eller en online afstemning, hvor du spørger gruppen, om de foretrækker en ledegennemført, humoristisk tilgang, for eksempel komiske NPC'er, overdreven farverige beskrivelser og lette gåder, eller en mere alvorlig, historisk præcis atmosfære, for eksempel nøjagtige 1700-talsreferencer, realistiske økonomiske konsekvenser og moralske dilemmaer. Brug konkrete eksempler. Hvis vi spiller i en vikingetid-kampagne, vil I så have, at slagene beskrives med blodige detaljer, eller skal vi holde det på et mere legende niveau med sjove navne som Bjørn Bassen? Når du har afstemt forventningerne, kan du finjustere dine beskrivelser, NPC-dialoger og udfordringer. En gruppe, der elsker hygge, vil reagere positivt på detaljer som duften af friskbagt brød og en tavs, knitrende ild, mens en gruppe, der søger dramatik, vil sætte pris på en truende skygge, der langsomt bevæger sig over horisonten. For at holde spillet udfordrende, men ikke umuligt, kan du bruge dynamisk sværhedsgrad.
Start med lette farer i de første sektioner og øg kompleksiteten, når spillere får mere udstyr og erfaring. Brug Action Resolution-regler, så GM'en kan lade terningkast afgøre udfaldet af kritiske handlinger, men lad også spillernes kreativitet påvirke resultatet. Hvis en gruppe finder en måde at stoppe vandet på, kan du reducere truslen midlertidigt, men introducere nye farer som strukturelle svagheder. Når du designer belønninger, skal du tænke på deres historiske værdi. En rusten, men stadig smukt udskåret metalplade fra en gammel krigsbåd kan give en bonus til rustningsværdi, mens den også fortæller en historie om en forsvunden søfarerflåde. Sådanne genstande kan fungere som plot hooks, der fører spillerne til nye eventyr, eller giver dem mulighed for at udveksle dem med lokale handlende for andre ressourcer. Lad Seed Ideas drive historien fremad. En gammel kortfragment kan lede spillerne til en glemt kystby, hvor en tåge skjuler en underjordisk labyrint. Når de følger kortet, afslører de lag af lore, der binder deres handlinger til den overordnede fortælling, ligesom i en serie af sammenhængende sessioner. Hver ny opdagelse bør give dem et hint om den næste udfordring, så de altid har et mål at stræbe efter. Player Agency. Interaktivt miljø. Spillernes valg skal have håndgribelige, målbare konsekvenser, så hver beslutning føles som en ægte handling i verden. Når gruppen for eksempel beslutter at blokere en vandpumpe for at stoppe den hastigt stigende oversvømmelse, kan de midlertidigt redde den nærmeste landsby, men den pludselige vandstandsfald kan også fjerne den hydrostøtte, som en gammel mur har haft, hvilket får muren til at kollapse og åbner en ny passage for fjender eller skjulte skatte. Giv spillerne mulighed for at eksperimentere med de værktøjer, de har fundet, for eksempel ved at samle rør, træstykker og improvisere en dæmning, eller ved at bygge en midlertidig bro af hævede planker, som kan bruges til at krydse en kløft. De kan også forhandle med NPC'er om kortvarige alliancer. En lokal smed kan tilbyde stærkere materialer, hvis spillerne hjælper ham med at forsvare sin værksted mod banditter. Når deres handlinger påvirker terrænet, strukturerne og de sociale relationer i spillet, skabes en dyb følelse af ejerskab over historien. Spillere vil derfor blive mere engageret i at finde kreative, ofte tværfaglige løsninger på de udfordringer, du som designer præsenterer, fra teknisk ingeniørarbejde til diplomati og moral. Environmental storytelling. Detaljer i ruiner. Brug miljøet som en tavle, der fortæller historien uden et eneste ord. I en forladt handelsby kan indgraveringerne på murstenene afsløre gamle handelsruter, som de indfødte indbyggere udskrev med præcise symboler for floder, bjerge og grænser. Et konkret eksempel er en serie af dybe, næsten udslidte pile, der peger mod en nu forfalden havn. Dette indikerer, at byen engang var et knudepunkt for handel med fjerntliggende kulturer. På de samme vægge kan man finde falmede malerier af sejlskibe med detaljeret sejltræk og flag, der viser, at området på sin storhedstid var en travl havn, hvor både lokale fiskere og udenlandske kaptajner kom for at lægge til. Spredte, rustne værktøjer, en hammer, et savblad eller en kniv ligger glemt på jorden. Når spilleren samler dem op, kan de se, at værktøjerne tilhører forskellige håndværksfag: en smed, en tømrer og en skibsbygger. Kombinationen af disse artefakter antyder, at en gruppe håndværkere måtte have forladt stedet i hast, måske på grund af en pludselig invasion eller en naturkatastrofe. Udover de fysiske spor kan man også indarbejde lyde og atmosfære. En svag, knirkende vind, der får de tomme vinduer til at klappe, eller ekkoet af vand, der løber gennem en tør flod. Sådanne audiovisuelle elementer forstærker indtrykket af, at livet engang pulserede her. Når spillerne samler alle disse visuelle og auditive ledetråde, får de mulighed for at konstruere deres egne teorier. Var der en krig, en pest eller blot økonomisk kollaps? Time Pressure Mechanics. Nedbrud af strukturer. Udover den truende vandstigning kan du introducere en mekanik, hvor bygninger, broer og andre strukturer langsomt forfalder, efterhånden som spillet skrider frem. Hver runde trækker du for eksempel en D6-terning. Et udfald på 1-2 betyder, at en bærende bjælke knækker, 3-4 får en løs sten til at falde fra loftet, og 5-6 udløser en mindre revne, som kan forværres, hvis den ignoreres. Disse tilfældige, men alligevel regelbaserede hændelser skaber en vedvarende følelse af usikkerhed, fordi spillerne aldrig ved, hvornår deres base vil give efter. Et konkret eksempel. I en scene, hvor spillerne forsøger at redde en gruppe overlevende fra en nedbrudt lagerhal, kan en enkelt terningkast afgøre, om en stålbjælke holder eller falder, hvilket enten åbner en flugtvej eller blokerer den og tvinger gruppen til at finde en alternativ rute. Konteksten kan variere fra postapokalyptiske byer, hvor jordskælv og korrosion svækker fundamenterne, til fantasy dungeons, hvor magiske forbandelser langsomt får stenene til at smuldre. Fra et designperspektiv giver denne mekanik både narrativ spænding og taktisk dybde.
Spillerne må afveje, om de skal bruge værdifulde handlinger på at forstærke en skrøbelig struktur eller på at udforske nye områder. Derudover kan du variere intensiteten ved at introducere kritiske runder, hvor terningkastet har dobbelt så stor effekt, eller ved at lade miljøfaktorer som regn eller jordskælv ændre sandsynligheden for kollaps. Tilpasning til forskellige systemer, regelfleksibilitet. Et veludformet dungeon design skal kunne flyttes problemfrit mellem traditionelle, klassiske regelværk, f.eks. Dungeons & Dragons 5e, OSR-systemer, oldschool RPG-regler som Basics Expert eller Labyrinth Lord, og helt systemneutrale kampagner, hvor GM'en selv bestemmer mekanikkerne. Grundpillerne kan derfor bygges på universelle byggesten, Action Resolution, brug et simpelt terningkast, C6D20 eller et roll-on-system til at afgøre, om en handling lykkes. I D&D kan du anvende et D20 plus modifikator, i OSR ofte et D20 måltærskel, mens et systemneutralt. Et eksempel. Hver time i ørkenen trækker karaktererne en point vand. I et hårdere tema kan Sanity Points erstattes for at simulere mental udmattelse. Gang timer events indfører tidsbaserede hændelser som stigende vandstand eller indbrud af fjender. I et sandt overlevelsesscenario kan GM'en sætte en flood timer på 3 runder, mens et futuristisk spil måske bruger en reactor overheat counter. Når du skal tilpasse til et specifikt system, kan du blot skifte terningtype, f.eks. D10 i stedet for D20, justere sværhedsgrader, øge måltærsklen fra 12 til 15, eller ændre ressourcens forbrugsrate, dobbelte vandpoint i ørkenmiljøet. De underliggende koncepter, beslutning, forbrug og tid forbliver uændret, så enhver GM kan integrere din dungeon i sit foretrukne spil, uden at omskrive hele designet. Almindelige faldgrupper. Overkomplicering. En af de mest udbredte fejl, nye såvel som erfarne GM'er begår, er at overkomplicere et dungeon ved at fylde det med alt for mange detaljer. Når der er alt fra komplekse labyrinter, utallige fælder, en håndfuld baggrundshistorier og overdrevne beskrivelser af hver eneste krog, mister både GM og spillerne hurtigt overblikket. Det betyder, at pauserne mellem handlingerne bliver længere, og den spændende rytme i spillet falder. For at undgå dette, bør du holde dig til de absolut nødvendige elementer. Et klart tema, for eksempel den forladte grav af en dømt konge, giver en rød tråd, som både du og spillerne kan følge. Et par nøglefælde. Vælg 2 eller 3 fælder, der virkelig udfordrer gruppens evner. En tryllebindende tryllefælde, en faldgruppe med giftpilespil, i stedet for et hav af små, ubetydelige forhindringer. Minus en håndfuld NPC'er med tydelige motiver, en grådig gravvagt, en forbandet ånd eller en hjælpsom søgen efter en mystisk artefakt giver spillerne mål og muligheder for interaktion. Undgå at beskrive hver sten, hver lyskilde eller hver dråbe vand i detaljer. Brug i stedet korte, stemningsfulde billeder. En kold, fugtig luft strømmer ud fra den mørke indgang. En simpel, men velstruktureret opbygning giver dig mere plads til improvisation, spontane beslutninger og dyb spillerinteraktion. De elementer, der udgør kernen i en mindeværdig rollespilsoplevelse. Testning og playtesting. En iterativ proces. Før du løfter din færdigt udformede dungeon over for den fulde gruppe, er det afgørende at gennemføre mindst en hurtig playtest. Enten med et lille udvalg af spillere, 2 eller 3 er ideelt, eller som GM solo, hvor du spiller både helte og fjender. Under denne prøvekørsel skal du systematisk notere, hvilke sektioner der føles alt for svære. For eksempel et labyrintafsnit med en drage, der har en AC på 25, som ingen kan ramme, eller alt for lette, såsom en simpel fælde, der kun kræver en enkelt færdighedstest. Ligeledes skal du holde øje med, hvor beskrivelserne er vage eller mangler atmosfærisk farve. For eksempel en mørk korridor, uden nogen lugt, lyde eller visuelle detaljer, som kan gøre scenen kedelig. Når du har samlet feedback, juster de konkrete tal. Sænk vandstanden i en undervandssektion fra 6 fod til 4 fod, reducer antallet af ekstra fjender fra 4 til 2, eller øg belønningen ved at tilføje en sjælden magisk amulet. Overvej også gruppens spillestil. En taktisk, regelfokuseret gruppe vil sætte pris på flere udfordrende terningkast, mens en fortællingsdrevet gruppe foretrækker narrative valg og rollespilsmuligheder. En iterativ tilgang betyder, at du gentager denne cyklus flere gange. Test, evaluer, juster. Fordi selv en lille ændring i en sektion, f.eks. at flytte en fælde i en fælles placering, kan påvirke flowet i hele dungeonen, både tempoet og spændingen. Dokumenter hver iteration i en logbog, så du kan spore, hvad der virkede og hvad der krævede finjustering. Med de 5 trin: valg af historisk udgangspunkt, konstruktion af fysisk struktur, miljøbaseret fældedesign, lokal kolorit NPC'er og balancering af ressourcer, kan du forvandle en simpel dungeon crawl til en oplevelse, der føles historisk troværdig og dybt forankret i dansk kultur.
Ved at bruge naturlige farer, dynamiske tidsbegrænsninger og autentiske belønninger, giver du spillerne både spændende udfordringer og en narrativ dybde, som de vil huske længe efter sidste terning er rullet. Hvis du fandt dette nyttigt, så husk at trykke på like-knappen, dele videoen med dine GM-venner og abonnere for flere konkrete værktøjer til danske rollespil. Har du egne historisk inspirerede dungeon-idéer? Smid dem i kommentarfeltet. Jeg elsker at se, hvad I finder på. Og husk, du kan støtte kanalen på vores medlemsplatform, hvor du får eksklusiv kort, NPC-pakker og nye minikampagner hver måned.